Vi skal kigge på beviset for planets ligning, og som vi kan se herude til venstre, så har vi et rum, og i det her rum, der har vi så planet A, som er symboliseret med den her boks. Og det vi altid skal have for at kunne bevise planets ligning, det er, at vi har brug for et punkt i planet, og så har vi brug for en normal vektor til planet. Det vi så kan se her på tegningen, det er, at vi har normalvektoren, altså den står vinkelret på planet, og så har vi P0, som er punktet på planet. Ideen bag planets ligning er så, at vi kan tage et hvilket som helst vilkårligt punkt. I det her tilfælde, P, har vi tilføjet et punkt hernede, og det vi så er interesseret i, det er at undersøge, om punktet P ligger på planet. Og som vi kan se hernede, så skaber P0 og P en vektor for sig, og vi kan se, at hvis vi følger den eller de ligninger, der er på midten af side 94 i Matematik A-bogen, så kan vi se, at rationaliseringen bag det er, at P her ligger i planen A, og så har vi vektor N og vektor P0 til P, at de er ortogonale. Og det betyder, at for at planets ligning skal være korrekt, så skal normalvektoren til planet også være en normalvektor til vektoren P0 til P. Og det vil også sige, at de er ortogonale, altså at de står vinkelret på hinanden. Når vi skal undersøge, om to vektorer de er ortogonale, eller de er vinkelrette, så skal vi tage prikproduktet. Og hvis prikproduktet det giver 0, så står de vinkelret på hinanden. Så det kan vi så regne videre på, og så kan vi så sige, at vi kender koordinaterne til vektor n. Dem kalder man som regel a, b, c, og det har vi også valgt at gøre her. Og det skal vi så have prikket med vektor p, p0 til p, og det kan vi så udregne ved at minus koordinaterne til p0 med koordinaterne til punktet p. Og det gør vi så, og når vi prikker det med hinanden, så skal det så give 0. Hvis vi så skal regne videre på det her, så skal vi så gange a med x minus x0, som vi har gjort hernede. Og så skal vi gange b over, og så skal vi gange c over, eller rc. Og så får vi så det, der hedder planets ligning.